Mit navn er Erik Thürmer. Jeg er 39 år gammel, og jeg har en virksomhed, der hedder Thürmer Tools. Vi har valgt at disrupte den. Den er 119 år gammel. Og en af de ting, vi synes, der er fascinerende, det er at være gået fra en virksomhed, som ikke længere havde nogen berettigelse, til en virksomhed, som er førende inden for det at lave huller. Vi arbejder i et marked, der er 17,2 milliarder euro værd. Og tænk, hvis alle SMV'er eller små, slunkne virksomheder i Danmark sammen med GTS-institutterne kan nå til, hvor vi er. Dansk Industri har lige her på folkemødet været ude at sige, at Thürmers patent er 200 millioner værd. Det er jeg rigtig glad for. Jeg glæder mig til at se pengene, men ikke desto mindre, så er vi på en rigtig vej, og vi har fået god hjælp af blandt andet Force Technology og Teknologisk Institut. En af de ting, som der er sket i vores virksomhed, efter vi har valgt at disrupte den selv, eller få en eksponentiel opskrift, det er, at vi er gået fra egentlig at være en værktøjsproducent til at være en virksomhed, som skal ende med at være en digital virksomhed. Det vil sige, en af de ting, vi forudser, det er et så simpelt produkt som det her, vi har udviklet med Teknologisk Institut og Force Technology. Der har vi kunnet få en opskrift på et produkt, der kan gå ud og tage et marked, der er 17,2 milliarder euro værd. Og hvis vi lykkes med at lave det her, så det er 2 gange bedre, 2 gange hurtigere og til den halve pris, og ikke mindst, så skal det produceres hos kunden selv. Så behøver man ikke være revisoruddannet for at vide, at man så disrupter et marked. Det, der er ekstremt interessant for os at se, fordi vi også ønsker at være et talerør, om du vil, for SMV'erne, det er, at 93% af alle virksomheder i Danmark, de har 9 eller færre ansatte. De står for 40% af vores skatteindtægt. Og de virksomheder, de kan ikke innovere, hvis de ikke har GTS-institutterne. Og sidste år, der fik GTS-institutterne til sammen 300 millioner kroner. Det er det samme, som Hamborg Kommune brugt alene kun på 3D-printudvikling. Så det er så vigtigt at understøtte GTS-institutterne, for de er ryggraden i den deleordning, som vi kalder det hos os, at de forskellige institutter har for SMV'erne. For at tage eksemplet med Force Technology, vi har brugt for at opfinde den her, der har vi brugt enormt mange flowmålinger. Jeg tror, computerne starter på 1-2 millioner kroner stykket, samtidig med, at vi skal have eksperter uddannet til at bruge computerne, og dem skal vi måske have 5 eller 10 af. Det vil vi aldrig komme i nærheden af i vores virksomhed at kunne lave den investering. Vi lever i en tid, hvor det bliver vigtigere og vigtigere med deleordninger. Vi ser Airbnb og Uber og utallige andre. Faktisk er GTS-institutterne jo en deleordning. Det er små og mellemstore virksomheder, der kan have en innovationsafdeling, som ikke ligger og koster en masse penge, men kun er pay on demand, om du vil. Og det synes jeg er noget, vi skal satse på i Danmark. De store virksomheder har også brug for GTS-institutterne, men de bruger dem måske nogle gange mere som inkubatorer for så at tage projekterne over i deres egen virksomheder.